给撸啊！哎，撸别飞，慢着慢点。把台上那厉害的人给搬起。把台上，给撸蛤蟆拆干净滚。这个好用。把给撸洗，一洗干净。洗干净。Det vil jeg ikke finde mig i. Nej, det vil jeg ikke finde mig i. Han er meget sur, han kejser lidt, ikke også? Kom! Alle folk skulle have sig tælles. Nu er Josef. Jamen Josef, han var også for os. Han var meget for os. Josef, han var jo altså tømmer. Det var han. Så du må lige holde godt fast på din hammer. Oh.
de er lidt træt i det, også? Og hyrer dem og fat i godt, så de er ikke på gave med. Og hyrderne gik hen til Maria. Og hyrderne sagde, det er Guds søn. Må jeg høre hyrder? Og Maria sagde, hvor ved I det fra? Det siger englene, sagde hyrderne. Det er nemlig rigtigt. Og da englene havde sagt det, så gik de hjem igen. Lige så stille med deres stokke. Vi så stjernen! Ja, men guld, guld! Sådan noget her. Guld! Og røse! Og myreskær! Og myreskær! Det er sådan noget kræ. Og de viste, hvad de sagde højt. Se en stjerne! Se en stjerne! Det betyder, at Guds søn er blevet født! Det betyder, at Guds søn er blevet født! Lad os tage afsted! Lad os tage afsted. Og de gjorde det på kameler, for de var rige folk. Så nu vil jeg gerne se jer på kamelerne. Kom så. Helt. Og de sagde, det er Guds søn, det her. Så derfor har vi guld og røse og myre skær med. Og så rejste de viste med hjem igen på deres kameler. Ikke! Og Herodes, han gik lige op på prædikestolen. Gå lige derop. Se den her. Herodes! Hvem er det, der er blevet født? Åh, folk sej! Det er frelseren, må jeg høre! Det er frelseren! Herodes spurgte igen, hvem er det, der er blevet født? Hvem er det, der er blevet født? Åh, folk sej! Det er frelseren! Din kongesøn! Din kongesøn! Må jeg høre? Din kongesøn! Åh, Herodes, han var slet! Åh! Hvem er blevet født? Og folk sagde, Guds egen kongesøn. Guds egen kongesøn. Og Herodes begyndte, åh! Oh. Og Herodes sagde, I mænd, vi var under 2 år, skal slås ihjel. Alle drenge børn under 2 år skal slås ihjel. Og det sagde han igen. Alle børn under 2 år skal slås ihjel. Hvad for noget? Det er Herodes rettet til drengebørn. Ja. Hun siger noget om nogle drengebørn. Og piger, det var en lykkesøn, vi brugte. Det var drengene, der skulle være på vej sammen med deres lille Jesusbarn. Og de købte helt til Egypten. Og der blev de. Helt siden vi hørte, at det Herodes var død. Jesus, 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 Jesus
Thank you.